Dette er en efterligning af en Storm Orbo motor. Det specielle ved denne motor er, at den skulle afgive mere energi end den modtager. Jeg starter den. Den løber langsomt op i omdrejninger og når til sidst 500 omdrejninger i minuttet. Jeg bruger en BUZ11 FETMOS transistor til at tænde for spolerne. Det 9 volt batteri forsyner transistoren med triggerstrøm. De 4 spoler har nogle ganske specielle egenskaber. Magneterne på ankeret tiltrækker spolerne, og når der kommer strøm på spolerne, forsvinder magnetismen, altså tiltrækningen fra ankeret, og magneterne kører forbi, og det fortsætter i en uendelighed. Meget usædvanlig måde at drive en motor på. På bagsiden sidder der et gevind, som skubber på akslen, så den flytter magneterne frem og tilbage, så man kan udbalancere magneterne, så de sidder midt imellem spolerne. Det er meget vigtigt for at få den rigtige ydelse og eventuelt overunity, altså afgive mere energi end den modtager. På oscilloskopet ses 2 kurver. Den øverste grønne kurve er spændingen 6 volt ind, og den nederste er strømmen cirka peak på 200 mA. Den gule streg for oven på strømmen må ikke være krum, den skal være helt lige. Det er meget specielt ved denne motor, og det er ikke en obo-motor, hvis den er skæv eller buet på toppen. Nu kører vi 500 omdrejninger, stille og roligt. Den kører på et 6,5 volt batteri som hovedstrøm.